Hej guys, og velkommen til den her video, som i dag bliver sådan en lidt hyggeagtig vlog. Jeg har lige været i bad, som I har set, og sådan noget, gjort mig klar, haft noget silver shampoo i, så at jeg kunne få lidt silver hair igen. Oh, wait. Okay, jeg bliver sådan spurgt dagligt, hvordan det er, jeg får sådan min rigtig lyse hår, men for det første så er jeg sådan født med virkelig lyst hår, så sådan på de sidste mange videoer, der har det været mit naturlige hår, men når jeg sådan har lidt ekstra gråagtigt, så er det den her, jeg bruger. Den her fra L'Oréal Paris, så det er den her, jeg bruger sådan til, når jeg har sådan lidt ekstra gråt hår. Ellers så på min Instagram, så redigerer jeg altså også mine billeder, sådan at det er sådan lidt mere gråt, end hvad det egentlig er. Men ja, sådan her er det, når at jeg har givet det en gang silver shampoo. Men ellers så har jeg bare rigtig lyst hår, sådan naturligt. Men det her, det bliver ofte spurgt om virkelig ofte, så tænkte jeg, at jeg lige sådan vil sige det i en video. I dag er det torsdag, og jeg har taget fri i dag, fordi at jeg havde virkelig sådan nedtur i går. Prøv at vente, jeg tager lige en trøje på, det er lidt koldt. Nå, men der var en, der spurgte, om jeg gerne ville snakke sådan om uddannelse og sådan noget, og hvordan det har været sådan at gå fra min anden uddannelse, som jeg tog sidste år. Jeg tog dansuddannelse sidste år, og så til den uddannelse, jeg er på nu, som er pædagoguddannelsen. Og jeg synes ærligt talt, det har været sådan ret hårdt at gå sådan fra at lave det, som man sådan elsker virkelig meget, til sådan at skulle sidde stille en hel dag og lave lektier hele tiden og læse sindssygt meget. Og jeg er også blevet sådan ret meget i tvivl om det her, jeg ville. Og det er også derfor, jeg faktisk er hjemme i dag, fordi at det har taget ret hårdt på mig, tror jeg, sådan at starte på den her uddannelse her og være i tvivl om, det var det, jeg ville. Og også sådan lidt stresset over, at jeg ikke sådan ved, om det er det, jeg ville, og hvad jeg ellers skal lave, hvis det var, at jeg ikke skulle det her og sådan noget. Derfor er jeg hjemme i dag, fordi at jeg kom hjem i går efter træning, og så var jeg bare mere ked af det, så jeg græd så meget, og jeg var så ked af det, fordi jeg ikke vidste, hvad jeg skulle. Og nu er jeg hjemme, så jeg lige kan sådan slappe lidt af og komme til mig selv igen og bare lige lave, hvad jeg vil i dag. Så i dag, der slapper jeg bare af. Jeg skal have lavet vipper senere, og så skal jeg finde ud af også, hvad jeg gør med mit liv. Fordi jeg føler også, det er lidt spild, hvis det er, at jeg dropper ud. Jeg vil heller ikke droppe ud, fordi at jeg kan ikke lide at give op. Ja, men jeg synes også, det tager rigtig hårdt på mig. På den ene side, så har jeg lyst til at droppe ud og så bare starte med at arbejde og danse mere og måske tage en makeup uddannelse og sådan noget. Men på den anden side, så er jeg også bange for, at jeg kommer til at fortryde det sådan senere hen, om jeg alligevel gerne vil have taget den her uddannelse og sådan. Ja, det er lidt om uddannelse lige nu. Og det er selvfølgelig ikke for at skræmme jer fra uddannelse og sådan noget, fordi at de andre fra min klasse, de virker som om, at de rigtig godt kan lide det. De synes, det er mega spændende og virker rigtig glade for det og sådan noget. Så slet ikke noget med det. Det er bare, at jeg ved ikke, om jeg har fundet det rigtige sted, jeg skal være endnu. Nu tager vi en stille og rolig torsdag og får slappet lidt af. Og så ser vi på det. Nå, vi skal finde noget comfy tøj. Jeg kan ikke gå ud i shorts, det er for koldt til. Kender I det, man vil gerne være comfy, men man vil også se okay ud. Det er noget to wear. Outfit blev virkelig kedeligt. Det er comfy, så det er det, jeg skal på i dag. Det er bare lige den her hvide strik her fra Forever 21. Og min bukser med sådan en strip her i siden fra Zara. Og nu skal jeg snart afsted. Jeg tænker, jeg lige skal have noget mad inden måske. Jeg skal så lave et ønskeseddel, så det tænker jeg også, at jeg lige kigger på. Hej guys, jeg har lige fået spist og siddet bare lige og slappet lidt af og sådan noget. Kigget på nogle ønsker og sådan. Ja, og lige nu der er jeg på vej op og får lavet mine vipper. Så det er mega exciting. Jeg glæder mig til at få mine vipper lavet nu. Jeg er lige kommet hjem, og jeg kom lige til at hente lidt McDonald's på vej, fordi det lå sådan lige ved siden af. Så nu vil vi egentlig bare lige spise noget aftensmad, og jeg har fået lavet mine vipper. Jeg ville gerne have haft dem lidt mere sådan fyldige, tror jeg. Men jeg synes, de er flotte, og flot længde og sådan noget.
Hej guys, vi har nu fået spist, og jeg vil lige sådan sidde og lave min negle lidt. Det er bare sådan nogle falske, hvad hedder sådan noget? Sådan nogle tipper, jeg har købt fra Matas. Så jeg lige vil sætte på, så det er jeg klar til i morgen. Jeg har fået tipperne på. Det ser bare sådan her ud. Og nu skal jeg bare lige have min negle. Jeg har nu fået lavet min negle færdig, og den er også 10:30 nu, så nu er jeg enig til at gå i seng. Så det var egentlig alt for den her vlog her. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må I mega, mega gerne lige give den et like, og så ses vi bare i min næste video.